Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves, afsnit 11. Sidste gang fik vi blå uld ind i det her forfærdelige sted herinde med alle de her... Der er lige her søjler med spawner i, og nedenunder er der rum. Så jeg tror, vi bliver nødt til at blive ved med at kigge. Så vi har kigget igennem den der og den der. Og så kom vi halvvejs ned. Jeg kan ikke huske, hvor han det var. Hvor vi fandt den blå uld. Men jeg tror, vi prøver at gøre det samme igen. Hvis jeg kan komme til det her. Hvad har vi her? Enchanted leather. Hvordan er du kommet ind? Det er ikke lukket. Fik måske ikke lukket. Det gør jeg nok ikke. Nej. Så jeg tror bare, jeg vil gøre det samme igen. Og grave ned igennem her. Og de her maps, de tager lang tid. Så jeg tror faktisk ikke, jeg vil klippe det ud. Det er jo ikke godt at vide, hvad der sker. Det kan være, der sker noget spændende. Det kan også være, der er noget spændende i en af de her rum her. Så vi må bare fortsætte sammen. Og så må I lide sammen med mig i det her forfærdelige område. Sådan er det. I kan ikke stoppe mig. Men det er også spændende. Det er også lidt skægt. Altså, det er træls, men også lidt sjovt. Hvor er du henne? Der. Det kan være, der er noget andet godt her. Hvad har vi? Feather falling boots. Dem kan vi godt tage. Jeg samler tingene op, fordi hvis jeg nu dør, så er det godt at have noget backup armor derude, så jeg ikke skal løbe hele vejen tilbage til, til starten, hvis jeg skulle gå hen og dø. Det er jo bestemt muligt. Jeg håber ikke, der var noget vigtigt i det rum derinde. Lad os se, om vi kan få det lukket. Ellers kommer de bare igen. Jeps. Nøjagtigt sådan der. Bliver de ved med at komme ind, eller hvad? Om vi bliver ved med at komme ind. Han har nok ødelagt det hele op. Den dumme creeper. Ja, de kommer bare væltende. Okay. Lad os stoppe det. Gå udenom. Og takke vores fantastiske hakke igen. Så lige hen og se ind. Jeg ved ikke der. Om der er noget inde i det her rum. Der er et eller andet derovre. Hvad står der? Wow. Kan du lige gå væk, ven? Sådan. Kan jeg læse, hvad der står? Der står Enchantments Low, tror jeg. Potions Low. Okay, ligegyldigt. Den kan vi bruge alligevel. Nej, det var en fejl. Hvorfor kan jeg ikke få lov til at sætte en blok? Det går slet ikke godt for mit hold, det her. Jeg kan ikke slås med alle de her. Det vil være... Det vil være... Spild af jeres over min tid. Det er jeg stadigvæk her. Okay, hvor er vi henne nu? Så er vi kommet, forbi det her rum. Jeg skal lige orientere mig, hvor vi er henne. Så skal der være Potions Low. Var det ikke herovre? Jo, det er derovre. Godt. Og vi skal den her vej. Okay. Går jeg i den forkerte retning her? Jeg tror, jeg er blevet drejet. Hvor skal vi hen? Eller så er jeg kommet for langt over, måske. Jeg skal prøve her i stedet for. Det kan være, jeg er kommet for langt over. Ja, det var jeg, tror jeg. Sådan. Har vi noget her? Building blocks low. Hvad må det er? Alt sådan noget. Okay, lad os fylde det der op, og så droppe noget af alt det her, vi ikke skal bruge. Ej, hvor har vi meget. Ekstra cobblestone. Yes, så lad os bare fortsætte. Spise en toffel. Hej, deroppe. Du kan ikke få mig. Jeg graver rundt under jorden her. Det har Vex tvunget mig til. Med hans fjollede map. Sådan. Okay, lad os fylde dem der op. Der er heller ikke noget her. Det kan være, det er en hel video, hvor vi kravler rundt under jorden her. Sådan er det nogle gange. Det er jo, hvordan du håndterer mappet her. En er okay. Vi skal bare lige have lukket. Så kan vi nakke ham. Okay, er der noget her? Stone tools og food. Det vil jeg lige være med. Ja, vi skal lige lukke. Små, der ikke kan komme ind.
Jeg tjekker bare lige, om han ikke troller os og skriver noget andet, end det, der rent faktisk er i kisten. Hvis I har set andre vækstmaps, så vil I faktisk vide, at der er ikke ret mange fælder i det her map i forhold til, hvor mange han plejer at putte i. Der har selvfølgelig været et par stykker, men det er også okay. Det forventer man ligesom, når man spiller vækstmaps. Jeg vil da være nede ved enden, måske. Og skidt galt igen. Var der noget herinde? Noget, jeg kan se, om der var noget herinde. Se, hvor hurtigt man skal være og lukke, for man ikke bliver bare overvandet med det samme. Okay, så vi skal rundt om her. Ej, hvor de larmer. Er de høje? Hostile creatures, vi kan lige skrue lidt ned for dem. Jeg beklager, hvis de er for høje for jer. Men du skal også kunne høre, hvor de er henne. Ellers så bliver du, taget på sengen, så at sige. Okay. Det får du ikke lov til. Og blive ved med at skyde efter mig. Er det den næste sidste herovre, måske? Sådan. Hvad har vi her? Combat supplies. Flere fakler er godt. Og ingenting her. Okay, vi fortsætter. Når jeg har været i dem alle sammen, og jeg ikke har fundet en anden uld, og så kan vi gå videre til den næste. Jeg ved ikke, hvor... Jeg havde forventet, at der var to uld herinde, faktisk. Men det kan selvfølgelig også være, at vi har ikke været rundt langs væggene hele vejen endnu, og sådan noget, så... Det kan være, at vi ikke bare ikke har fundet det endnu, måske. Hvem ved? Flere combat supplies. Thank you. Det er godt, han giver os de her ting undervejs, så vi ikke skal lave fakler hele tiden. Jeg tror, det var det. Ja, okay. Lad os spise og komme ud herfra. Og så se, hvilken af dem her vi er i. Så vi måske... Åh, nej, jeg skal ikke smide faklerne. Hvor er vi henne? Vi er den yderste, så vi skal hen til den næste. Hold op. Hold op. Der med mig hernede. En. Okay. Så må vi den her vej nu gå ud fra. Her. Og her er de allerede. Okay. Så går vi bare ud den anden side. Det er derfor, jeg løber ud. Så de kan despawne, fordi alle de her monster, der er spawnet, De gør det svært. Var der ikke nogen der over i den side? Eller er de... Nå, det kan være, de står i gangen derovre. Men hvor er de henne? Jeg synes, der var en masse, der kom efter mig. Og jeg har ikke været her før, okay. Jeg skal bare se, om jeg er gået i ring på en eller anden måde. Hvis jeg nu vidste, der kun var én uld herinde, så vil jeg ikke bruge min tid på det her, men jeg er i tvivl. Så, vi bliver nødt til at gøre det her. Desværre. Hvorfor fanden nu død om? Okay, der var heller ingenting her. Vi fortsætter. Lad os lige fylde den der op. Det gør jeg bare ved et dobbeltklik. Hvis ikke I var klar over det. Ej, det gik ikke så godt. De slås. Nej, går det galt igen. Ah. Kan jeg komme afsted her? Sådan. Når det går galt, så går det bare hurtigt galt. Fordi der er så mange. Der er så mange monster. Nej, jeg skulle lige til at se, om jeg kunne lave en gang der, men... Det
Det er hurtigere at grave sig en ny, end at forsøge at komme igennem. Jeg skal bare se, om der er noget inde i det rum her. Det ser ikke sådan noget. Jeg kan ikke se noget fra det. Kan I ikke lige flytte jer lidt? Jeg skal selvfølgelig have lava derind. Så de bliver ved med at komme ned ad trappen. Og fordi det er zombier, så kan de track mig på helt vildt lang afstand. Jeg håber, de alle sammen er her, og ikke over i den næste. Sådan. Okay, der kan vi godt håndtere. Er der noget? Så jeg husker, om der er noget herinde. Nej. Okay, videre. Spammer bare de der blokke. Jeg har opgivet at forsøge at placere dem præcist. Jeg kan ikke engang tale længere. Hvor mange af de her tunneler har vi snart været nede igennem? En del, synes jeg. Vi må snart være færdige. Hvad har vi her? Heller ingenting. Vex, hvad laver du med det her map? Og her har vi været. Okay. Så vi har været ned igennem den her. Jeg ved selvfølgelig ikke, om vi har været ned i den her. Der er lukket der. Der er også lukket der. Her har jeg ikke været nede, men det var her, det hele sprang i luften, ser det ud til. Og her har det også været sprunget i luften. Yep. Og vi har været dernede. Har vi været nede med alle sammen nu? Der er lys der. Jeg tror, vi har været i dem alle sammen. Nå. Lad os prøve at løbe rundt langs væggen og se, hvad vi kan finde. Au. Kan vi løbe herop? Det kan vi godt. Jeg kan sætte fakler dernede. Tak. Tak, creeper. Ej, de efter mig. Hvad går de på? Hvordan kan de gå hurtigt på solsagen? Det er godt, jeg har 15 styk projectile protection her, hva'? Det var da helt vildt snyd, at de kan gå hurtigt på solsagen. Det har jeg aldrig lagt mærke til før. Nope. Hvad? Jeg var ikke engang i nærheden af ham der. Jeg kan godt klage til ombudsmanden over de der creeper, der springer i luften på en milliard kilometers afstand. Og jeg kan ikke sætte fakler på solsand heller. Okay, ja, se der. Vi har alle spawnerne deroppe. Jeg ved ikke, hvor den sidste, hvis der er flere herinde, hvor den kunne være henne. Så jeg tror, at jeg vil... Der var en heks, hørte jeg lige. Er der noget der? Nej, det er jo pile. Jeg kigger lige på væggen for at se, om jeg kan se et eller andet. Jeg synes ikke, der er noget, der ser ud til at være anderledes end andre steder. Han plejer at lave små hints, hvis der er et eller andet, du skal opdage. Men det har jeg ikke lige set. Tjek. Ja, der er cobblestone i alt. Jeg tror, vi har været nede i alle de der krypter. Hvad hedder krypter på flertal? Krypte. Se om der er noget på den her væg herovre. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se noget anderledes. Prøv lige at se, hvor hurtigt de er, de her fjollede monster. Og de er så svære at ramme. Det kan være, vi skal prøve at kravle op i en af de her tårne og se, hvad der er deroppe. Men det bedste, jeg kan se, det er, at de alle sammen er fyldt med spawnere. Nej. Kom nu. Tryk på knappen, Alex. Ja.
Godt undgået Skellybop, Spiderbop. Og en mere af dem. Vi skal ikke gå på det her solsand. Det er en dårlig idé. Lad os komme ud. Ud. Løb væk. Som en held. Jeg følger han efter mig, ham der. Okay, lad os lige læse noget af det her af. Og se om vi kan få nogle af dem til at despawn ved at lige løbe lidt væk. Er det stadigvæk efter mig? Det ser ikke sådan ud. Okay, en masse af ting her. Dem der kunne vi godt måske bruge, hvis vi dør derinde. Ja, se, nu kommer de alle sammen. Hvor mange pile har jeg? Jeg har stadigvæk nogle stykker. Kommer hele konga-linjen derinde fra. Sådan. Jeg prøver at kravle op i en af dem der og se, hvad der er deroppe. Ellers så... Ej, contains a shortcut, det er rigtigt. Dem der kan vi... Prøv at se, de gør ikke noget skade på mig, fordi vi har så meget protection. Jeg tror ikke, jeg kan kravle op på en af dem der. Se, der er en spawner. I kan se spawneren, de lyser deroppe. Der er også en der. Der. Hvad med helt oppe i toppen? Jeg havde forventet, at der ville være ghasts eller et eller andet. Det kan selvfølgelig være, at det kommer. Han er god til at designe området. Jeg kan godt lide det her område. Det er meget atmosfærisk og spændende. Se, der er en der... Så I det? Jeg ved ikke, om I så det. Der var en spawner, der flared heroppe i toppen. Herinde. Hvilken type spawner er det? Yep. Okay, det forventede jeg sådan set også. Au, Feather Falling 2. Så hvis du går op i toppen, for at undgå alle de der monster, så er der bare blazes over det hele. Tror du, det vil være gas, det var så blazes. Så. Jeg vil sige, at det der område er færdigt. Jeg vil i hvert fald ikke bruge mere tid på det lige nu. Vi skal selvfølgelig igennem det, hvis jeg skal bruge den der shortcut, men... Okay, jeg vil lige tjekke, hvor lang videoen er blevet. Okay, vi har lidt tid endnu, så lad os prøve at gå ind og kigge herinde. Det var Skittering Mines, det her. Det var det forkerte sted. Det var herover. Hvad hedder den der? Rattlebone Crypts, ja, med alle de der skeletter. Og den her, den hedder Black Heart Citadel. Okay. Jeg synes, der var et lille rum herinde. Det kan være, det er sådan et forberedelsesrum. What the? Hvordan er du kommet herind? Der er selvfølgelig måske nok mørkt nok til, at han kan spawne herinde. Hvad har vi her? En lang gang. Alle hans andre gange er 3x3. Er vi enige om det? 3x3. Alle gange indtil nu har været 3x3. Hvorfor er den her 2x3? Se, hvad der er i den her kiste. Er den trapped? Det er ikke en trapped chest. Ikke noget. Fakler. Er der noget... Hvorfor er der en piston der? Og med TNT? Hvorfor er der det? Jeg stoler ikke en dyt på ham her, Vex. Det her, det er ud over det sædvanlige. Er vi en... Kan I høre det? Tak, Vex. Er der
Det lyder som om der er sådan en fælde herinde, hvor der falder ja, et eller andet ned. Hvad er det her henne? HC Pistons er trukket tilbage her nu. Jeg tror, at når du aktiverer går derhen, så bliver der aktiveret, så der springer noget i luften bag ved dig. Og så bliver du bange og løber den her vej, og så falder du ned i lavaen. Kunne jeg forestille mig, det var sådan noget. Væk, Stine Barstedt. Okay. Hvad står der så på den her? Enchanted Diamond Armor. Og en fisk. Jeg ser, hvad jeg mener. Ikke stole på Vex. Han vil dig intet godt nogensinde. Der har ikke været så mange fælder, men dem han laver, de er giftige som regel. Okay, den her tunnel her. Min spider sense, eller hvad man nu kalder det, når man sådan bliver lidt triggered. Den. Hvad har vi her? What? Det ligner et stort slot. Et stort cirkulært rum, ser det ud til. Okay. Yes. Er der nogen skilte herinde? Det er der ikke. Kan vi komme nedenunder? Hej, zombie. Jeg har ikke lyst til at gå hen over den her bro her, faktisk. Jeg tror, det er derfor, jeg ville se, om jeg kunne gøre det her. Der må være en spawner deroppe et eller andet sted. Åh, hvor er det dejligt at se sit små zombiebørn falde ned og dø. Kun fordi det er zombiebørn. Der er en spawner deroppe et eller andet sted. Ja, de bliver ved med at komme. Yes. Du kan få en pil i foden. For nu går jeg herud og afslutter afsnittet. Godt. Nu fik vi i hvert fald lige kigget derind. Det ser spændende ud. Men vi må kigge på det næste afsnit, fordi det her det er ved at blive for langt. Jeg kigger lige her. Det var godt, at vi ikke faldt ned i det lava og mistede alle vores gode ting. Tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Hej hej.